Ikke mange ved, at ved Middelfart Gamle Havn lytter forskere fra Aarhus Universitet til marsvin. Her findes en marsvinepost, hvor alle kan komme og lytte. Det er blandt andet biolog Jonas Teilmann, som arbejder med projektet på Aarhus Universitet. I 2000 lavede jeg så min PhD. Det var i marsvin og deres adfærd. Og det har været en drøm lige siden jeg var lille at arbejde med de her ting. Og det er forskning, som jeg bruger det meste af min tid på nu her. Nu har vi jo systemet haft det online næsten i 4 år. Og det er jo en fantastisk bedrift. Det er jo det længste nogensinde i verden, at man har kunnet lægge kabler ud og så lytte efter hvaler i så lang tid, uden nogen som helst afbrydelse. Så vi er meget glade og stolte over, hvordan det er gået. Mikrofonerne til aflytningen ligger et helt særligt sted ved Middelfart. Vi har lagt ud ved Middelfart Gamle Havn, som ligger i det smalle sund ved Lillebælt. Og det er jo et ret beskyttet område, samtidig med, at der er utrolig mange marsvin, og de kommer helt tæt på kysten. Det vil sige, at det er det ideelle sted til at lægge et kabel ud. Det er jo 200 meter langt, det her kabel. Og så har vi lagt ud mellem nogle afmærkningsbøje, hvor det kan ligge lidt i fred. Og så samtidig er der et stenrev, som marsvin rigtig godt kan lide at komme ind og fouragere på om natten. Så vi har masser af marsvin på vores system hver dag. Lyttestationen, som alle kan besøge, har en helt særlig historie. Ja, men det er jo en meget sjov historie, fordi vi er jo nabo til skibsværftet dernede. Og det første træskib, som de byggede for mere end 100 år siden, det var det her skib, hvor der kun var styrehuset tilbage. Resten af skibet var rådnet væk og hugget op osv. Men så havde de det her styrehus stående, så sagde de, skulle vi ikke prøve at lave det til en lyttestation til marsvin? Fordi vi eftersøgte et hus, hvor vi kunne udstille lidt og sætte vores kabler ind og et højtaler osv. Og det gjorde de så uden beregning med en trappe rundt om, hvor vi så kunne stille en kikkert op. Og så er det blevet sådan ret fint integreret i miljøet dernede, så det har været en sjov proces. Projektet er vokset gennem de sidste 4 år, og man har fine resultater. Så nu er det blevet sådan et mere etableret samarbejde, hvor vi skal formidle, hvad blandt andet marsvin, men også fisk og hvad der ellers foregår i Lillebælt, hvad der sker i det område. Og der er den her lyttestation et centralt element. Og jeg ved, at man kan sige, at lige nøjagtigt nu, så er I fuld gang på Aarhus Universitet med at arbejde med det. Ja. Vi sidder netop og med alle vores data, som vi har samlet ind over 4 år. Og nogle af de sjove ting, som vi kan se, det er jo blandt andet, at vi har haft isvinteren her for et par uger siden. Og det har simpelthen ryddet hele området for marsvin, for de skal bare ikke nyde noget af is. Men det er jo livsfarligt for dem, hvis der kommer is, så de ikke kan komme op og få luft. Så lige nu ser vi, at marsvinen er væk, og så venter vi spændt på, hvornår de kommer tilbage her snart.